Hej alle sammen, og velkommen til. Jeg tænkte lige, at jeg ville lave en lille video om hvordan det gik på efterskolen, og hvordan tingene ser ud, en lille opdatering. Der har lige været et utroligt dårligt vejr. Vi var ude at filme i stormen. Det skal lige siges, at det er 2 timer før. Det var 2 timer før, at det gik helt amok, så det er ikke så slemt, men alligevel så var det rimelig voldsomt. Nej, jeg hader, når det sker! Det blæser utrolig meget i dag. Derfor er vi taget udenfor for at lave en video. Joachim, guldfeber. Det ser i vores ældre perfekte onkel Joachims første alvorlige fejltagelse. Hey my friend, you can do! How funny is this? Så vi kunne se, så var det rimelig voldsomt. Ellers kan jeg sige, at der lige blev sagt godnat til os. Og vi har sådan en tradition. Vi sender godnatbrev til hinanden, hvis vi altså vil det. Sådan her kunne det for eksempel se ud. Og det er pisse hyggeligt. Ellers kan jeg sige, at det går meget godt indtil videre. Alt det kører op på skinner. Fremad. Vi er ved at lave en musikvideo i kortfilm lige nu, som jeg har som linjefag. I måske, hvis jeg snakker lidt sort, men jeg er lidt træt. Jeg fik bare lige lyst til at lave en video omkring, fordi jeg havde filmet nogle clips lidt tidligere. Jeg var lige ved at lave nogle Asian Kitchen nudler. Sammen med Rob det der. Det skal lige siges, at vi får faktisk normal kost på skolen. Drik bare lidt nogle nudler. Prøv du smage, det er fucking godt. Jeg synes virkelig, den er sød, den her pakke. Jeg kan lancere en rigtig spændende og god nyhed. Når jeg får købt en mikrofon til min kamera, så kommer jeg og Robert ud i gaderne og så gøjler med noget interview med forskellige folk. Spørg dem ind til, hvordan det er at leve livet i Danmark og hvordan det er at holde isbjørn og sådan noget. Er Robert, han er intervieweren, han går ind og spørger, og så er det så mig, der holder kameraet. Nå. Men, ja, tak fordi I så med. Jeg undskylder aktiviteten på YouTube, men jeg håber, I har forståelse for det nu, når jeg er på efterskole. Det er ikke altid, man lige har overskud til at fyre op for nogle videoer, når man gerne vil join fællesskabet og sådan noget. Jeg skal til elevfest på fredag, så det skal nok blive godt. Vil du sige nogle sidste ord, inden vi tager af, Robert? Følg Jakob og Roberts hyggestue på Instagram. Vi ses alle sammen. I må holde jer munter. 嗨嗨